mig nogen. Ja, hallo. Jeg bliver jo nødt til både at kunne gøre mig forståelig for jer og for dem. Når jeg nu spørger, så ved de godt, hvad jeg siger. Hvad hedder de? Hvad hedder du? Giuseppe Verdi. Ah! Hvad hedder du? Ich bin Richard Verdi. Jeg tror, vi er på rette spor. Verdi og Wagner. Ja, det hedder faktisk Verdi og Wagner. Hvis vi oversætter det til dansk, det er jo meget eksotisk og hele de ting, det ved vi jo, hvad er navne. Men hvis vi tager Giuseppe, det betyder Josef på dansk. Verdi, det kunne betyde noget andet grøn. Så her, Josef Grøn, det er der. Og Richard Wagner, en Wagner, det var jo i gamle dage især et ord i Schweiz, der betød en vognmager. Og Richard, det er jo faktisk et kongenavn, det betyder konge eller hersker. Så det er kongens vognmager og Josef Grøn, der er kommet her. Men det har jeg ikke forstå, hvad jeg siger, så nu skal hvad er det? Der er musik. Ja, musik. Lille selvsynligt. Du må hellere lukke lidt ørne, når der kommer ud derinde fra. Så de har allerede medbragt, har jeg set, skitsen til et stykke musik hver, men de sidder med deres fjerpenne og gør det færdigt. Men så, for at de kan forstå, hvad de siger, de taler jo sådan lidt gammeldags tysk og italiensk, så laver vi et stykke musik, som vi kan kalde oversættelsesmusik. Det er et stykke, et udtryk. Det vil orkestret spille nu. Derfor kan vi tale fuldstændig normalt med dem. Vi skal have et lille stykke, der hedder flyvende kopieringsmusik. Sådan at de stemmer, eller den partitur, de har, de flyver uset gennem luften, lander på lågestiverne, mens de spiller det her. Men jeg vil godt være med, så